Jeg kan sige, det jeg har forsket i, har ikke så meget med det at gøre, som jeg skal snakke om i dag. Men jeg har som sagt været videnskabelig rådgiver for Rådet for Helbredssikker Telekommunikation i 14 år, hvor jeg har fulgt med i forskningen på området. Og som epidemiolog, så er min force, det er, at jeg er rigtig god til at se på artikler, hvad er det, de gør. Er det en god artikel, er det en dårlig artikel, har de lavet det ordentligt. Så det er min baggrund for at være videnskabelig rådgiver i den NGO. Ja. Jeg vil lige starte med at spørge, jeg går lige tilbage en gang. Hvor mange af jer ved egentlig, hvad radiofrekvent stråling er? Der er sådan, ja. Jeg kommer til at snakke en del om det, fordi jeg tror, det er vigtigt, at I forstår, hvad det er for ligesom at... fordi det er ikke noget, der bliver snakket om i medierne, det er ikke noget, man hører om i det offentlige rum normalt, så de fleste ved ikke, hvad det er. Men baggrunden for, at jeg skal snakke i dag, er selvfølgelig den her alvorlige epidemi, vi har af sygdomme, især hos børn og unge, men også ældre selvfølgelig. Men en 33% stigning i psykiatriske diagnoser hos børn og unge på 10 år, og det er især ADHD og autismespektrum, vi ser. Men også for eksempel stress, og der er også mange, der har angst. Så det kommer jeg ind på. Elektromagnetisk stråling, hvad er det? Ja, det er blandt andet sollys. Det synlige lys. Og det har jo været her siden tidernes begyndelse, siden at livet kom på jorden. I starten var der også rigtig meget ultraviolet stråling på jorden, så meget, at der kun var liv i havene, det kunne ikke være oppe på landjorden. Men så blev der dannet den her stratosfære, som beskytter os rigtig meget mod ultraviolet stråling. Men vi er altså udviklet med det synlige lys, og vi har lært at udnytte det, og vi har lært, at vores krop er udviklet til at beskytte os mod skadelige virkninger fra lyset, og udnytte det i vores, blandt andet til at danne D-vitamin. Så er der masser af infrarød stråling, det ligger i det her. Den her skala er en frekvens, altså hvor mange svingninger har strålingen per sekund. Så det har altså en længere bølgelængde, og det er vi jo også afhængige af. Ja, det er jo varmestråling, og det kan vores krop jo også rigtig godt lide. Så har vi herude, det er meget, meget lavfrekvente. Det vi har her, det er sådan strøm, altså ja, lavfrekvent. Det er strøm, vi har i masterne, der leder strøm. Og endnu længere nede har vi, der har vi faktisk nogle hjernebølger. Alfa-bølgen for eksempel. Nogle af de hjernebølger, der er dominerende, når vi sover. Og så har vi det, der hedder jordens puls. Og der kom den. Og den er jordens puls, den er jo kun på jorden. Og det er en frekvens, der bliver dannet mellem stratosfæren og jordens overflade. Så den er meget, meget langbølget. Og hvis vi sender astronauter ud i rummet, så er man nødt til at have en generator med, der danner den frekvens. Det hedder Schumann-resonansen. Og hvis man ikke har det, så bliver man syg. Så det er også et eksempel på, at vi evolutionært er udviklet til at være afhængige af de naturlige frekvenser. Men så er der jo det her område. Der er ikke ret meget naturlig frekvens, og det er her, vi har alle de her kommunikationsteknologiske apparater. Og så har vi en radioaktiv stråling herude. Og det er alt sammen elektromagnetisk stråling, men der er altså meget forskel på, om det er det, der er gavnligt for os, eller om det er ultraviolet, eller om det er nede i det område her. Det her er en, hvor vi igen har ud af den her akse har frekvensen. Og det grønne her, det er den naturlige baggrundsstråling. Det er en logaritmisk skala, så hver gang man går fra den ene til den næste punkt heroppe i skalaen, så er der 1000 gange mere stråling. Så vi ser hernede i det lave område, hvor jordens puls er, der var der rimelig meget før, altså hvis vi går nogle 100 år tilbage og under evolutionen.
Og så stopper skalaen den her gang, den stopper inden det synlige lys. Og i hele det område her, hvor alle vores kommunikationsteknologi ligger, der var der stort set ingenting. Så i 1950'erne, så begyndte man med radio og fjernsyn, og det blev udbredt. Så steg det, og også en masse elektriske apparater, som giver noget stråling i det her område. I 80'erne, der tog det for alvor fat, så man skal tænke på, når man går herfra og herop til, så stiger strålingen omkring en faktor 7, eller 7.000. Nej, 10 i 7. Så det er over 10 millioner mere stråling. Og så efter år 2000, så begyndte det at stige rigtig meget i det her område. Det er der, vi har mobiltelefoner og wifi og sådan noget. De her toppe heroppe, det er 2G og 3G. Og hvis den her var blevet opdateret til i dag, så ville vi have nogle flere, der er 4 og 5G. 5G ligger heroppe, så den er kommet op, eller det højfrekvente 5G ligger heroppe. Og det heroppe, det er grænseværdierne, og det heroppe, det er energien, som det er jo så solen, ligger jo herude, men energiniveauet for solen, det ligger heroppe. Så grænseværdien er oppe i nærheden af den mængde energi, der kommer fra solen. Og i øjeblikket ligger vi et eller andet sted på omkring 100-1000 gange lavere end solen, når vi snakker om den her stråling. Så det her, det er jo noget med, at det er unaturlig stråling, fordi det er ikke naturligt for os at blive udsat for det her, de her frekvenser. Men der er også noget andet, der er unaturligt ved den her stråling. Det er, hvis vi har en der er en bærebølge i strålingen, som er en sinusbølge. Hvis vi oversætter det til lyd, så lyder en sinusbølge sådan her. Sådan næsten ren tone. Hvis den var helt ren, så ville det være en sinusbølge. Når jeg så taler jeg højt, så taler jeg lavt. Det er en forskellige frekvenser. Dem har vi her. Variation i frekvens. Og så kan der være variation i, hvor kraftigt man taler, eller lavt man taler. Og det er sådan set også naturligt nok, at der er variationer i det. Men hvis vi snakker om mobiltelefoner og alle de her teknologier, så er bærebølgen, den ligger hernede, og så har vi sådan nogle voldsomme peaks her. Ikke? Så det er ligesom nogle voldsomme energiudladninger, der kommer. Og det er meget unaturligt. Det kender man faktisk, den der slags energiudladning, den er der også i naturen omkring de der elektriske fænomener, der er op til et tordenvejr for eksempel. Og der ved man også godt, at der er mange mennesker, der får hovedpine og sådan noget op til tordenvejr. Og det her kan man, på grund af det her, kan man karakterisere det som et miljøtoksin, altså en miljøgift, fordi det er ikke naturligt forekommende i de niveauer, vi ser i dag. Det er evolutionært fremmed. Det er ikke noget, vi er udviklet til at beskytte os imod. Der er den her kunstige modulation. Det er det her, der hedder modulation. Og så er der nogle biologiske effekter, som er noget af det, jeg skal snakke om i dag. Så, ja. Så hvad sker der så med vores celler, når den her stråling rammer cellen? Det er symboliseret ved de der gule lyn. For det første så påvirker det kanalerne i cellemembranen. Det er cellemembranen, vi har der yderst, og så inde i cellen nedad. Og det påvirker calciumkanalerne, så calcium fosser ud af cellen, ind i cellen, calcium går ind i cellen, og magnesium det går ud af cellen. Og det er også det, der sker, når vores hjerne fortæller min arm, at jeg skal gøre sådan, så er det fordi, at ude i muskelcellerne går calcium ind i cellen, og det gør, at musklen trækker sig sammen. Derudover så påvirker det mitokondrierne, som er cellens små energifabrikker. Det øger energiomsætningen, og faktisk kan det påvirke mitokondrierne til at sætte gang
i sådan en selvmordsreaktion. Ja. Og så bliver der dannet en masse frie radikaler. Frie radikaler, det er sådan nogle stoffer, der rigtig gerne vil reagere med andre stoffer, er meget aktive. Og de kan også, man kan sige, når calcium stiger, så kommer der også oxidativ stress. Men der kan også være, frie radikaler, men det kan også være andre. Der er også nogle kemiske reaktioner, som bliver sat i gang af strålingen. Og det her oxidativ stress, hvad er det? Det er, når sådan et æble er skåret over, så er det jo helt lyst og fint. Men så kommer iltmolekylerne og angriber cellerne og sætter gang i oxidativ stress. Og så bliver cellerne nedbrudt, og så får vi den her brune overflade af æblet. Vi ved også godt, hvis vi putter citronsaft på, så sker det ikke. Og det er fordi, der er antioxidanter i citronsaften. Så vi skal bare forestille sig også, at det deroppe, det sker i alle vores celler i kroppen, når vi bliver udsat for strålingen. Ja, så zoomer vi lidt ind her og siger, at de der frie radikaler og det oxidativ stress. De frie radikaler, de kan så gøre, at de kan angribe fedt i cellen, så fedtmembranerne, men alle fedtstoffer i cellen, og så alle de der sunde fedtstoffer, vi lige har hørt om. Når sådan fedtstof de sunde fedtstoffer bliver oxideret, så bliver det til de mættede fedtstoffer. Det er vi ikke så interesseret i. Så er der proteinoxidation. Enzymer i cellen, det er også proteiner. Så når proteinerne bliver oxideret, så virker enzymerne ikke, og så får man nedsat cellefunktion og degenerationsprocesser i cellen. Altså cellen begynder langsomt at blive nedbrudt over tid. Og cellen vil meget gerne holde det her niveau nede af de her meget reaktive stoffer. Så cellen reagerer for at få dem ned, og hvis det ikke lige lykkes med det antioxidantsrespons, som cellen har, så begynder der at blive dannet nogle der er antioxidantenzymer, men der bliver også dannet det her, der hedder heat shock proteins, og det er et tegn på, at der er det, vi kalder oxidativ stress. Når der er oxidativ stress, så er cellen inde i en nedbrydningsproces. Og det vil jo så over tid, altså, som kan give DNA-skader og dermed cancer. Og over tid vil det også give neurodegeneration, og hvis det nu kønscellerne det går ud over, så giver det infertilitet. Men hvilken effekt det har på helbredet, det afhænger altså af, hvad er det for nogle celler, der bliver indgrebet. Jeg må lige have noget at drikke. Så. Det var i stedet for pegepinden. Så oxidativ stress. Det er ikke kun strålingen, der kan give oxidativ stress. Vi kender mange andre fremmede stoffer, som kan give oxidativ stress. For eksempel luftforurening, PFAS, forskellige kemikalier, for eksempel PFAS. Det eneste, man ved om PFAS, det er, at den giver oxidativ stress, og alle de andre ting, man tilskriver PFAS, det er faktisk, der er ikke særlig meget videnskabelig evidens, men man ved, hvad oxidativ stress gør, så derfor regner man med, for eksempel, at det giver cancer. UV-stråling fra solen. I mange år troede man, at det var ufarligt, fordi det ikke er radioaktivt stråling, men det virker faktisk på vores krop ved at give oxidativ stress. Det er mekanismen. Så er der lægemidler, alkohol, rygning, altså ting, vi indtager. Og så er der den radiofrekvente stråling og radioaktiv stråling. Radioaktiv stråling bliver anset for særlig farligt, fordi det udover at give oxidativ stress, så er det energi nok til at gå ind og slå molekyler i stykker. Så derfor, men det giver altså også oxidativ stress. Normalt stofskifte, der har vi faktisk også dannelse af de her ROS. Det er de der meget frie radikaler, som er meget reaktionsvillige. Og det er på lavt niveau af vores celler, og det er en normal del af vores stofskifte. Men det bliver holdt i balance af de antioxidanter, der er i cellen.
Så udover dem, vi indtager, så er der altså også nogle antioxidanter, som cellen selv laver. Og derfor, fordi det bliver holdt i skak, så får man ikke oxidativ stress. Hvis man har en kortvarig eksponering med nogle af de her ting, så får man en kortvarig stigning i det her ROS. Men kroppen kan gendanne balancen, homostase, ved hjælp af de her antioxidanter. Og derfor får man ingen oxidativ stress eller kortvarig oxidativ stress, og kroppen kan regenerere bagefter. Men hvis man har langvarig eksponering, så får man en vedvarende højt niveau af de her oxiderende stoffer i cellen, og så får man langvarig oxidativ stress i cellen. Og det er jo noget af det, vi har med radiofrekvent stråling fra vores mobiltelefoner osv., det er, at vi bliver påvirket af det stort set hele tiden alle sammen. De fleste af os i hvert fald. I forskellige niveauer, og dermed også forskellige niveauer af oxidativ stress. Men langvarig oxidativ stress, det giver kroniske lidelser. Punktum. Og hvad er det for nogle kroniske lidelser? Ja, det er alle de her. Alle de her kroniske lidelser, der er oxidativ stress en meget, meget vigtig del af sygdomsudviklingen. Hele vejen. Og jo mere oxidativ stress, jo mere... Hvis man har flere kilder til oxidativ stress, jamen så bliver det jo forstærket, ikke? Altså hvis du har en af de her lidelser, og du bliver udsat for mere oxidativ stress, jamen så bliver din sygdom forværret. Og hvad så med strålingen? Er der den oxidative stress, der kommer det? Hvor relevant er den? Der er det her studie fra 15. Der var 100 videnskabelige studier, der indgik i det, hvor de undersøgte om sammenhængen mellem det her radiofrekvent elektromagnetisk stråling og oxidativ stress. Og det viste, at 93 af studierne bekræftede, at den her stråling giver oxidative effekter i biologiske systemer af forskellige art. Der var også et review for 17, der havde de 242 studier med, og 89% af dem fik signifikante effekter, som de kunne måle på, som var relateret til oxidativ stress. Så er der et review for 22, der er vi oppe på 288 studier, og 91% af dem viser signifikant oxidative skader. Så der er altså masser af forskning, der siger, at det giver oxidativ stress. Og hvad for nogle biologiske effekter har vi så af den her oxidativ stress, som er forårsaget af elektromagnetisk stråling? De fleste dyrestudier viser den her oxidative stress, men der er også nogle studier på mennesker faktisk. Man kan jo ikke lave forsøg på mennesker, men man kan godt måle for eksempel på oxidativ stress i sæd, spyt og tage blodprøver og se i lymfocytter, og der er altså også påvist, at det hos os giver oxidativ stress ved de niveauer, vi bliver eksponeret for. Og det her review-studie her, som har gennemgået noget af evidensen for, hvad for nogle effekter det så giver. Det viste, at den her kapacitet af oxidative beskyttelsesmekanismer i cellerne blev udmattet. Så i sådan nogle dyreforsøg har man vist, at i starten der får man ikke så får dyrene ikke oxidativ stress, men jo længere tid de bliver eksponeret, jo mindre antioxidant system, eller jo mindre kan det der antioxidationssystem hjælpe os, fordi det simpelthen bliver udmattet, og så får vi den oxidative stress. Og det er typisk sådan et niveau med 1-2 timer dagligt, og i et af de største studier gjorde de det i 6 måneder, og så, at den oxidative stress blev værre og værre. Så de har set på nogle af de sygdomme, som det kan give. Der er effekter på nervesystemet, og DNA-skader, der er rigtig meget evidens for, at det giver DNA-skader. Så er der effekter på immunsystemet, og effekter på reproduktion er også meget veldokumenteret. Nu vil jeg gå over til hjernen og snakke om hjernen. Og der er nogle masse studier, som viser det her microwave syndrome.
mikrobølgesyndromet. Det har været kendt siden 70'erne. Blandt andet så kender man det fra, at russerne eksponerede den amerikanske ambassade i Moskva, og de amerikanerne kunne ikke forstå, at de måtte sende den ene efter den anden af deres medarbejdere hjem med alle mulige sygdomme. Men det giver i... her ser vi, hvor mange master der er i det område, vi er i nu. Og den her, den sidder heroppe på taget. Men det man typisk siger i massestudier, hvor man går ind og måler på folk, der bor i nærheden af master, og sammenligner dem med nogen, der ikke bor i nærheden af mast, det er, at de har øget forekomst af hovedpine, søvnforstyrrelser, irritabilitet, depression, nedsat hukommelse, svimmelhed, udmattelse, koncentrationsbesvær osv. Men jeg skal ikke snakke om dem alle sammen i dag. Det vil være lidt meget. Jeg skal snakke om nogle af dem. Jeg vil starte med at se på hvordan påvirker det nervesystemet sådan helt generelt. Og der kan man jo se på forskellige slags studier. På dyrestudier, der kan man se, hvis man eksponerer dyr i livmoderen, altså mens de stadigvæk er inde i deres mor, hvordan har de det så, når de er blevet født? Og så kan man måle på dem der. Og der kan man blandt andet måle på, hvordan de klarer sådan nogle kognitive test. Man kan også lave direkte eksponering af forsøgsdyr og se, og voksne forsøgsdyr og se, hvordan de klarer sig i kognitive test. Så kan man lave befolkningsstudier, som også kan belyse noget af det her med kognitiv funktion og forekomsten af degenerative lidelser. Og det er jo nogle af de her lidelser, vi skal snakke om i dag. Ja, og dem kan man selvfølgelig også lave på forsøgsdyr. Sådan der. Ja. Så er det mest børn og unge, jeg skal fokusere på i dag. Og børn er ikke små voksne. Og dermed vil det sige, at for det første så har de en tyndere hjerneskal. Og det vil sige, at de optager væsentligt mere af stråling i deres hjerne end mænd. Og kvinder er lidt ind imellem. Fordi kvinder har en tyndere hjerneskal, og derfor mindre hoveder generelt. Men derudover så er børnene jo af hjernen under udvikling, og det gør den jo ekstra sårbar over for diverse giftstoffer herunder strålingen. Dertil kommer, at børn og unge, de er om nogen meget ofte helt afhængige af deres telefon og er på den hele tiden. Og dertil kommer, at de der, i forhold til de gammeldags mobiltelefoner, så er smartphones, der er det ved dem, at de stråler hele tiden. De står hele tiden og snakker med masterne, så det er ikke kun, når man snakker i telefonen, man bliver eksponeret. Man bliver eksponeret hele tiden, når man sidder med dem, hvis man har dem på 4G og 5G. Og hvis man har apps på. For appsene, de vil gerne kommunikere med nettet. Så de sender kontinuert. Det tilkommer, at børnene går i skole. Det vil sige, at de sidder i relativt små rum. Rigtig mange mennesker med mobiltelefoner alle sammen. Og sidder og arbejder på wifi. Så det er virkelig en kogekedel. Ham her, Grigoriev, han var leder af det russiske strålebeskyttelsesinstitut, ukrainer, og det var han i mange årtier. Han døde for et par år siden, men han skrev en artikel her i 13 om wifi-teknologien, hvor de sagde, at det er et ukontrolleret globalt eksperiment med menneskehedens sundhed. Og det er det, fordi det er aldrig... Altså, det er blevet undersøgt, men den forskning, der ligger, bliver ignoreret. Og man laver ikke den yderligere forskning, man måtte mene var nødvendig. Man har bare udrullet det, uden at vide, hvad det gjorde. Og det samme har man gang i med 5G nu. Så nu vil jeg snakke lidt om epidemiologi. Ja! Jeg snakkede lidt om, at man kunne lave epidemiologiske studier på mennesker, og det vil sige, at man undersøger, er der nogen sammenhæng mellem den eksponerende faktor og sygdom i tid og i rum.
Og det vil sige, at der hvor de er og bliver eksponeret, kan man så se, at de over tid udvikler nogle forskellige sygdomme. Og det kunne for eksempel være, at man kiggede på kaffe, og så på, om folk, der drikker meget kaffe, får cancer. Men selvom man ser, at der er den sammenhæng, så kunne det jo være, at der også var en tredje faktor. Så folk ryger mere, når de sidder og drikker meget kaffe, og rygning giver cancer. Så spørgsmålet er, om den der sammenhæng mellem kaffe og cancer overhovedet er reelt. Den mener jeg faktisk, man har droppet igen. Så det er jo en svaghed ved studier på mennesker, og derfor laver man kontrolleret dyreforsøg. Og der kan det være forsøg, hvor man kigger på mikroskopiske, altså i mikroskop ser vævsforandringer, eller om der er makroskopiske, anatomiske effekter af en eksponerende faktor. Det kan være, at man ser på, om der kommer sygdom, og om der kommer funktionelle forstyrrelser. Og det kunne for eksempel være adfærd hos unge mus, der har været eksponeret i livmoderen. Det kommer jeg tilbage til. De her epidemiologiske studier, det kan være sådan nogle tværsnitsstudier, hvor man kigger på nogle befolkningsgrupper, og så ser på den her befolkningsgruppe, som bliver eksponeret, udvikler de mere sygdomme over tid end den her befolkningsgruppe, som ikke er eksponeret. Og det kan være case control studier, hvor man går ud og siger, at de her mennesker er syge, de der er ikke syge, hvad har de været eksponeret for i fortiden? Men der er også der er som nævnt nogle svagheder ved de her studier. Altså hvis vi for eksempel ser ved søvnmangel, som vi er enige om i lokalet, tror jeg er ret vigtigt. Det giver stress. Det observerer vi. Dem, der har søvnmangel, de har også tit stress. Men det kunne være, at der var en tredje faktor, som giver søvnmangel. Så kunne det jo være, at den her faktor også giver stress. Er det så, altså hvad er så årsagen til stress? Er det den første faktor, og søvnmangel er bare en effekt ved siden af stress? Og giver søvnmangel overhovedet stress? Måske det begge dele. Det vil tit være begge dele, men det kan være svært at sige, hvad egentlig er vigtigst her. Så kan man lave nogle bedre epidemiologiske studier. Man kan lave det, der hedder fødselskohorter, hvor man kigger på børn, før de er født, interviewer deres mor, og så interviewer over tid og ser, hvad udvikler de her af børnene, og hvad de er blevet udsat for, og så måler man på 1 milliard forskellige ting. Og så er der noget, der hedder, så kan man kigge på over tid, hvis vi nu siger, jamen, rygning giver cancer, og hvis folk nu lige pludselig ryger alle sammen, så skulle vi også se en stigning i cancer. Gør vi det? Så det er sådan en slags validering, kan man sige. Så nu vil jeg gå over til at kigge lidt mere på effekterne direkte. Så effekter på søvn, det kunne være den der faktor, jeg snakkede om før, som giver søvnmangel, men som også giver stress. Søvn er essentielt for indlæring og mental sundhed. Det ved vi. Så er der nogle humane forsøg, hvor man kan se, at pulseret EMF, altså det her radiofrekvent stråling, det påvirker blodgennemstrømningen i hjernen direkte. Og det har man altså målt på mennesker. Og så påvirker det glukoseforbruget i hjernen. Det stiger, så man sætter altså, det er det her med, det påvirker mitokondrierne til at omsætte mere energi. At bruge glukose til at lave energi i hjernen. Og så påvirker det EEG, altså vores hjernebølger, under søvn. Så er der også nogle dyreforsøg, nogle museforsøg, som viser, at det giver mange negative helbredseffekter. Nej, undskyld, jeg var gået til noget andet. Mastestudier, der nævnte jeg alle de der forskellige før. Det kunne give hovedpine og irritabilitet og depression osv. Men det man især ser ved de her mastestudier, det er søvnforstyrrelser. Og der er 13 mastestudier, som viser øget forekomst af søvnforstyrrelser, når man bliver udsat for mastestråling. Så er der mobiltelefoner. Der er det er også et epidemiologisk studie, som viser, at der er en øget forekomst af søvnløshed, hvis man taler
i gruppen, der talte meget, og det var nogen, der talte mere end 258 minutter om ugen. Det er jo ikke så meget set i dagens lys, hvor vi bliver eksponeret hele tiden på de der smartphones, der står og snakker. Så jeg vil sige, bare det at have en smartphone på sig, som er på 4G, det svarer til mere end den her eksponering. Og hvis de medregner dårlig støjkvalitet, så stiger det til 43, eller så er der en 43% stigning, eller det er faktisk en oddsratio på 1,43, så det er ikke helt 43% stigning. Det kan man ikke regne præcist ud på den måde. Så er der de eksperimentelle studier. Der er en signifikant effekt på søvntid hos mus, altså de sover mindre, hvis de er eksponeret. Ikke i starten, men hvis de er eksponeret for pulseret stråling på ret højt niveau, mere end 7 dage, så begynder deres søvntid at falde. Så er der søvnkvaliteten. Som nævnt, så påvirker det så påvirker det hjerneaktiviteten hos mennesker, og hos forsøgsdyr har man så kunne se, at det påvirker REM-søvnen. Der bliver dog mindre REM-søvn. Og det er også påvist hos mennesker med mindre REM-søvn, og det er også påvist hos mennesker, at de har svært ved at falde i søvn. En ting, som det også er relevant i den her sammenhæng, det er at sige, at der er også studier, der viser, at strålingen nedsætter melatoninproduktionen. Og melatonin er jo vigtig for vores søvnrytme. Så der er altså to virkningsmekanismer på søvn. Og et befolkningsstudie, ja, halvdelen af danskerne har svært ved at sove. Så der er den stigning i befolkningen, som vi forventer, hvis det er strålingen, hvis strålingen er en vigtig årsag til søvnløshed. Ja. Så vil jeg gå ind i hjernen og se på, hvad er det, der sker inde i hjernen, udover at der er oxidativ stress. Der er nogle kontrollerede dyreforsøg på foster, som viser, at hjerneudviklingen er påvirket. Men udviklingen af de forskellige centre er påvirket, og så også efter fødsel er der ændret adfærd, blandt andet angstadfærd. Hos voksne forsøgsdyr kan man se, at der er de her oxidativ stress, og at det giver DNA-skader, nedbrudte neuroner, degenererede neuroner, inflammation, og de der neuroprotektive hormoner i hjernen, der beskytter hjernecellerne, de falder. Og så er der også vævstab, altså død af hjerneceller, der forsvinder hjernevæv. Vi har jo heldigvis en meget stor overkapacitet i vores hjerne. Vi bruger meget lidt af den. Så der skal rigtig meget vævstab til, før vi begynder at få symptomer af det. Men over længere tid, så vil det give reduceret indlæring, nedsat hukommelse og nedsat kognitiv funktion. Og det har man så set hos forsøgsdyr. Og det er typisk ved bare 1 time om dagen, men i en lang periode. Så er der prospektive mastestudier, altså hvor et prospektiv, det vil sige, at man starter med at se på nogen, der ikke er eksponeret. Så sætter de en mast op, og så er de målt på de her mennesker over tid. Og set, hvad sker der med deres noradrenalinniveau og deres dopaminniveau. Og efter de første 6 måneder, der sker en kraftig stigning i adrenalin og noradrenalin. Som jo også er forbundet med stress, og så sker der et fald i dopamin. Og det efter et år, så stabiliserer det sig en lille smule, men det kommer ikke tilbage på normalt niveau igen. Og noget andet, der sker, er, at det her phenylethylamin, PEA, det falder gradvist, og det bliver ved med at falde. Og det er markant hele perioden, at det falder. Og hvad betyder det så? Det kommer jeg tilbage til. Men der er en dosis-respons sammenhæng. Så de her kunne måle, at jo mere de her mennesker i nærheden af masten blev eksponeret for massestråling, jo større var de her effekter. Så vil jeg se på det her Danish National Birth Cohort. Det er en kohortestudie, hvor man har kigget på børn, der er født mellem 96 og 2002, 50.000 børn.
Og så har man interviewet mødrene under graviditeten og mange år frem. Og blandt andet har man undersøgt alle mulige effekter på de her børn, men blandt andet også effekter af brug af mobilstråling, morens brug af mobilstråling. Og der har de fundet, at der er en sammenhæng mellem med eksponering før og efter fødsel, og så deres risiko for at have hovedpineproblemer, når de er 7 år. Og der var en oddsratio på 1,3 for migræne, det vil sige groft sagt 30% stigning i risiko for migræne, hvis moren har brugt mobiltelefon, og hvis de også bliver eksponeret efter fødsel. Så er der et studie med adfærdsproblemer. Der er faktisk 2. Man er de der 50.000 op i 2, men begge studier viser, at der er et større risiko for adfærdsproblemer, hvis børnene har været udsat for mobilstråling i moren og efter fødslen. Altså hvis de har, for eksempel selv har en mobiltelefon. Der er en oddsratio på 1,8. Det er altså næsten en fordobling af risikoen for adfærdsproblemer. Ja. Så, nu vil jeg snakke om ADHD. Vi hørte før, at eksponering for det her et massestudie viste, at der var fald i PEA over tid. Phenylethylamin. Og PEA i vores hjerne, det styrer noradrenalin og dopaminproduktionen. Og hvis man har fald i PEA, så har man øget impulsivitet og manglende fokus. Og PEA, det er faktisk lavt hos ADHD-ramte. Og det er derfor, man giver Ritalin. Ritalin, det går ind og regulerer noradrenalin og dopamin i stedet for PEA. Ja. Så er der et studie på Yale University. Jeg kan godt lide, at jeg er stadig university forkert. Når det er og det er et studie, der er publiceret i Nature. Det vil sige, det er et meget anerkendt studie. Og der har man eksponeret mus, mens de var inde i moren, og efter de kom ud, og målt på dem, både nogen, der kun var eksponeret i moren, og nogen, der også var eksponeret som børn, kan man sige. Og de studier, de viser, at en ADHD-lignende adfærd. Og hvad vil det sige? Det vil sige, at de var hyperaktive, de får rundt. En meget lille, meget hurtig reaktionstid. De reagerer hurtigere, og hvis de både er eksponeret i moren, og efter de kommer ud, så er effekten kraftigere. Derudover så har de nedsat indlæring. Den er altså lidt død, den her. Jeg kan ikke... der kom den. Nedsat indlæring og hukommelse, og der var et dosisrespons, så jo mere de var eksponeret for, jo større var effekterne. Så er der lavet sådan nogle kohortestudier, som det jeg snakkede om før danske. Det indgår også i den her undersøgelse, hvor der også er tilsvarende studier fra 4 andre lande. Og de står der: Danmark, Holland, Norge, Spanien og Korea. Og knap 39% af mødrene brugte ikke mobiltelefon, og de var meget mindre sandsynlige, at deres børn havde adfærdsproblemer, hyperaktivitet og følelsesmæssige problemer. Og helt specifikt kiggede de på ADHD og fandt, at eksponeringen, jo mere mobiltelefon de havde brugt, hvis de havde brugt meget mobiltelefon, var der en øget oddsratio på 1,28. Så er altså 25% større risiko for at få ADHD hos børnene, hvis de brugte mobiltelefon i graviditeten. Så ja. Så det var, man kan sige, det her, det er et eksempel på, at vi har forskellige typer studier, som peger på det samme. Så det styrker troen på, at der faktisk er en sammenhæng, når der er forskellige slags studier, ikke? Så vil jeg kigge på ADHD. Autisme, undskyld. Og der har vi jo den her meget voldsomme stigning i autisme-diagnoser, og nogen siger jo så, at det er fordi, vi diagnostiserer for meget. Det ved jeg ikke rigtigt. Altså hvis det er det, der er årsagen, så synes jeg bare, man skulle nedlægge hele det her område inden for psykiatrien, fordi så ville børnene jo blive raske og velfungerende, som de var, da jeg var barn. Så det tror jeg ikke rigtigt på. Og så er der alle mulige faktorer, der bliver forsket i, som kan være med til at øge risikoen for at udvikle autisme.
Og der er også en genetisk komponent, men når vi ser sådan en eksponentiel stigning på få årtier, så ved vi én ting, og det er, at det skyldes ikke genetik. Fordi generne ændrer sig ikke på den måde. Der skal have meget længere tid til. Så det er miljøfaktorer, der forårsager det her. Og så er det, vi skal finde ud af, hvad er det for nogle miljøfaktorer, og det er vi jo nødt til at se på, hvad er det, der har ændret sig så meget i børnenes miljø inden for den her meget korte periode. Og der er strålingen i hvert fald en af dem. Jeg skal ikke gøre mig klog på de andre, men jeg vil gerne snakke om strålingen. Hvad har ændret sig? Nu er det sådan med forskning på autisme, at det er svært at lave dyreforsøg, fordi det er jo en adfærdsbaseret diagnose. Ja. Men alligevel så kan man sige multiple biologiske forstyrrelser nede under de her. Altså man kan måle på folk, der har autisme, at der er en masse biologiske forstyrrelser i deres hjerne. Og det er blandt andet dem her. Og de her, de er fremhævet af den dame, vi ser hernede, og det er også hende, der er deroppe. Hun hedder Martha Herbert, og hun er en af verdens absolut førende forskere i autismeforskningen. Og hun, de her antioxidantmangel i hjernen, der er oxidativ stress, der er tungmetalbelastning, der er peroxidering af cellemembraner, altså det her med fedtmolekylerne bliver angrebet af den her oxideringsproces, øget calcium ind i cellerne, blod-hjernebarrieren er ikke intakt, den bliver sådan lidt ineffektiv. Normalt så blod-hjernebarrieren, den beskytter mod giftstoffer, der er i blodbanen, men hvis den bliver hullet, så kan der komme mange flere giftstoffer ind i hjernen. Og så er der immunforstyrrelser og inflammation, meget typisk for de her autismeramte. Og alle de her ting, dem ser vi også som effekter af strålingen. Så det hun siger, hende her, eksperten, hun har skrevet 2 artikler, som drejer sig om det her. Og hun siger, at, som jeg lige sagde, at de her ting ser man også som effekt af strålingen. Og om det så er årsagen til, at vi ser den her stigning, who knows? Men i hvert fald, så vil det forværre den her overload af hjernecellerne, som vi ser. Så ja, nu vil jeg lige sige forebyggelse. Der skal man reducere eksponeringen, og det kan man gøre ved at kable og slå Bluetooth fra. Bluetooth, det er noget værre noget. Og så kan man gå på 2G på sin telefon, i stedet for 4-5G, og slå Bluetooth fra. Bruge kablet headset. Og i forhold til massestrålingen, der kan man afskærme, og der siger forskerne, at det er vigtigst at afskærme der, hvor man sover. Så hvis man ikke kan afskærme hele sin bolig, det kan man gøre med maling, men ellers så kan man afskærme der, hvor man sover med sådan en baldakin. Og så kan man forebygge ved at forebygge oxidativ stress. Og det binder jo tilbage til det første foredrag. Altså antioxidanter og alle de her andre giftstoffer, der kan give oxidativ stress, kan man begrænse. Og så på grund af det her calciuminflux i cellerne, så får man også tab af magnesiummangel, når man bliver eksponeret for stråling. Eller tab af magnesium, og derfor får man magnesiummangel, så det er rigtig vigtigt at have fokus på at få magnesium nok. Magnesium er vigtigt. Og så vil jeg ikke sige mere. Tak. Tusind tak skal du have. Tak, Vibeke. Det var en værre en. Ja, det er lidt rystende, jeg ved det godt. Nu har vi lært at sætte mobiltelefonen på fly mode, når vi har den ved siden af hovedpuden på natbordet. Men man skal ikke bare sætte den på fly mode. Man skal lukke for Bluetooth, og man skal sætte den over på 2G, eller helst helt slukke den. Fordi som sagt, selvom man sætter den på fly mode, så står den og opdaterer. Og det der er ikke så mange, der ved. Så det betyder faktisk ikke, det hjælper ikke så meget at sætte på fly mode. Så man skal slukke den helt? Man skal slukke den helt, ja. Okay. Så lærte vi også det. Tak skal I have. Og tak skal du have, Vibeke.